There's never fuss or a pie. And only you can save me then. No, I don't want you for the night. Velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave en roomtour, fordi at det er der ret mange, der er begyndt at lave her på YouTube. Og så tænkte jeg også, at jeg også skal gøre det. Og så bliver det her på en måde min 500 sub special video, fordi at der var en, der havde spurgt, om jeg ville lave en roomtour. Og så tænkte jeg, at det lige så godt være en 500 sub special video. Så det er det, jeg kommer til at gøre i dag. Jeg håber rigtig meget, at I vil nyde den her video. Og så må jeg meget gerne følge min Snapchat, den vil lige komme til at stå her. Men ellers så håber jeg bare, at I vil nyde den her video. Og så synes jeg bare, at jeg til at komme i gang, fordi det her kamera, det er pænt tungt. Så ja. Lad os komme i gang. Ja. Og så har jeg min dør her, og ja, det er bare en dør. Så ja, jeg tænker lige få lige et overview, inden vi lige begynder helt. Og det ser egentlig bare sådan her ud. Så yes. Og hvis vi starter her til højre, så har jeg først mit fjernsyn. Aner ikke, hvor det er fra. Det er sindssygt gammelt, så ja. Og så har jeg så mit bord her, som jeg har fået min kusine. Og så lige her ovenover, der har jeg sådan mit ur, og det er fra IKEA. Og ja, det virker ikke lige, fordi jeg kan virkelig ikke lide lyden af, at det er sådan tiktak og sådan noget. Så, ja, så det hænger bare til pynt. Og her der har jeg så mit makeupbord, hvor jeg har lidt forskelligt. Jeg har noget min børste og min fjernbetjening, og så har jeg min makeupbørster. Og her der har jeg sådan mine parfumer, især den her, det er min yndlingsparfume lige nu, den er sindssygt god. Og så har jeg bare lige min Bix Plus, min foundation, min dagcreme og så en til parfume. Det er mine to yndlingsparfumer, dem her, så... Ja, og så har jeg et spejl her, det her det er fra IKEA, yes, og så har jeg sådan en akrylboks med noget makeup i, og så har jeg så de her to skuffer, som sådan hører med til bordet, og så har jeg sådan nogle tissues her, fordi dem elsker jeg seriøst, og jeg køber dem hver gang jeg løber tør, og fik jeg nævnt, at mit bord var fra IKEA, og min skraldespand er også fra IKEA, og så har jeg så min stol her, og stolen den tror jeg er fra Jysk eller sådan noget, og skindet her, det er vist også fra Jysk eller IKEA, en af de to dele. Hvis vi så trækker lidt herover, så har jeg sådan de her tre vaser, det er sådan noget, som jeg har købt i en genbrug. Så, ja, og så har jeg så de her planter her, som er planter. Og fordi jeg elsker dem så meget. Så ja, og så mit gardin her, det er fra Jysk eller sådan noget. Du rykker herover, så har jeg sådan de her to plader her. Den ene, det er Salt and Pepper. Salt and Pepper. Og den næste her, det ved jeg ikke lige hvad det er. Det er Performance eller sådan noget. Og så har jeg lige mit outfitspejl her, som jeg sådan virkelig, virkelig, virkelig hader. Fordi at det er så grimt, og jeg har tabt det. Min veninde tabte det, så ja. Men jeg vil sindssygt gerne have det nyt, fordi det her, det... Nej, det er bare ikke flot. Så ja, og det er også flækket, og jamen, det er bare så grimt. Men ja, det må jeg leve med. Og så har jeg mit tøjstativ. Jeg elsker sindssygt meget mit tøjstativ, fordi jeg elsker bare tøj og sådan noget. Og så har jeg en masse tøj her også. Det er i hvert fald bare alt mit tøj, og jeg går med hver eneste lille trøje her. Så ja, jeg kan lige vise jer min yndlingstrøje lige nu. Det er den her fra Reebok. Og så kan jeg også rigtig godt lide den her fra Tommy Hilfiger. Og så kan jeg også rigtig godt lide min Nike-trøje her. Så ja. Og så her, der har jeg min yndlingspar sko lige pt. Der er min Puma, der er min Vans, og så er der min H2O-sandaler. Ja, og mit tøjstativ, det er fra IKEA. Jeg vil rigtig gerne have et helt nyt et, fordi jeg synes, det her det er sådan lidt for basic. Det må godt være sådan lidt mere retro. Og her der har jeg sådan min Michael Kors taske. Og her der har jeg min date-taske, som jeg bare elsker sådan så meget om. Så ja. Og så har jeg mit stativ her. Så hvis jeg får lyst til at filme eller et eller andet, så det er meget godt, det lige står der. Og så har jeg mit spejl. Wow, hvor jeg bare elsker det sindssygt meget. Men jeg elsker så meget mit spejl der. Jeg er så vild med det. Altså bare vinklen, den er bare... Det her, det er bare det yndlingssted, mit yndlingssted. Hele mit værelse. Og jeg elsker virkelig at spejle det her for mine forældre. Det stod engang herude. Vores gang, den er lige her. Her bagved, der stod spejlet, men så vi så købte et nyt. Og så fik jeg så det her, og jeg er sindssygt glad for det. Ej, jeg synes, det er så flot. Og så har vi min elskede seng. Og der er rigtig, rigtig, rigtig mange, der spørger, hvor at, det her sengebetræk noget det er fra. Og det er simpelthen fra Jysk, og det er de to puder her også. Og så det dyne... lag en ting, jeg har indenunder, det er IKEA eller sådan noget. Så ja, og der er rigtig mange, der spørger om det, så nu vil jeg bare lige have fastgjort det, at det er fra Jysk. Ja. Og min seng, ved jeg ikke hvorfra, fordi den er sindssygt, sindssygt gammel. Ja. Så lad os den her, den er fra IKEA, den hørte en gang med til en, altså var det sådan en lang en, og så gik den sådan her op til noget prinsesse noget. Og så pillede vi så den af, og så beholdt jeg bare den her. Så ja. Og så har jeg mit bord her, som jeg sådan, jeg vil rigtig gerne skifte det ud med et nyt, men indtil videre, så har jeg det bare sådan her. Og det er fra Jysk, og det vælter ret tit, fordi der er faldet et eller andet af, så det vælter bare sådan, man kan se, man kan bare pille den her af, så det vælter ret, den vælter ret tit. Men ja, den er sådan, jeg er glad for den her. Så ja. Så har jeg min lille kommode her, hvor jeg sådan har mit tøj. Mit fodboldtøj, min private ting, trusser og sådan noget. Bukser, blandet ting, sådan noget jeg ikke lige vil have, der skal stå der. Og der er heller ikke så meget plads. Der er bare proppet med
masser af ting her. Der er mine så bukser her og sådan noget. Og her der har jeg mit træningstøj. Det kan næsten engang åbnes. Og her der har jeg også lidt blandet sådan en bøjler og sådan noget. Og jeg tænker også lidt at vise jer, hvad der er, sådan er inde i skabene og sådan noget. For det synes jeg altid er så spændende. Her har jeg mine produkter. Vi skal gerne have sådan en produkt sammen, hvor jeg viser alt det her. Så vil jeg meget gerne give den her video et like. Så betyder det, at I gerne vil sådan have, at jeg ligesom viser jer alt det her. Og ligesom forklare lidt mere om det. Hvis vi så går ned, så er der bare rod. Der er noget bind, og så er der noget chips og en dagbog. Vand til mine planter deroppe. Nogle af mine yndlingsfilm, og så er der bare sådan nogle dåser og sådan noget. Så ja, det er bare sådan lidt nogle kort og sådan lidt. Så det er bare lige sådan nogle dejlige ting. Og så her bagved har jeg så min computer. Og oven på bordet, der har jeg sådan mit Canon, som altså, det skal være her på. Men det har jeg ikke på. Og så har jeg mit vækkeur fra en genbrug. Og så har jeg sådan det her, jeg købte på et marked, Hjallerup Marked eller sådan noget. Og så har jeg de her to krukker, jeg har taget fra min mor, fordi de var meget pæne, og de så meget sådan gammeldags ud, så derfor tog jeg dem bare op fra køkkenet af. Og så har jeg den her kasse, den er vist fra Rema 1000, og så er der sådan en mega, mega pæn pålæg. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg synes bare, den er pæn, så jeg tog den bare mit værelse. Og så har jeg den her, som jeg fandt på en losseplads. Jeg synes bare, den var pæn, og så malte jeg den guld. Og det samme har jeg så også gjort med den her op, som jeg også fandt på en losseplads. Faktisk tæt på mine veninder. Så ja, og så hang jeg bare sådan noget. De her billeder, I kan også se, de er her. Der er så mange, der har spurgt efter, hvor det er henne fra. Og de er fra Disney, altså de er ikke fra hjemmesiden. De er sådan nogle, jeg bare har printet ud, fordi jeg gider ikke til at købe dem. Det er simpelthen for latterligt, når man bare kan printe dem ud. Og jeg synes, de har en super fin kvalitet i forhold til, at jeg kan give penge for dem her, altså. Jeg kan lige så godt kopiere dem. Og jeg har fast et billede af sådan nogle planter. Jeg har sådan et øjeagtigt af en løve. Kortåret over København, og så har jeg sådan, hvis man er sådan lidt ordblind, nej, hvad er det nu? Hvis man ikke sådan er så god til at se, så er det der sådan en tavleting. Jeg ved ikke lige, hvad det der er. Og så har jeg de her to krukker. Jeg har også fast noget med chiafrø og noget kokosmel, for jeg synes, det var meget pænt. Og så har jeg det her fra Jysk. Det er sådan... Nej, jeg fik den her... Hvad var den, jeg fik? Nej, den er fra en spar eller sådan noget, en købmand. Og det er den her, hvis der også... Nu går lige op på sengen her, så jeg ligesom kan komme højere op. Og der har jeg de her tre krukker, som er fra IKEA. Og jeg kan lige så godt vise jer, hvad der er nede i dem, for det synes jeg er meget spændende, når man laver... Hvad hedder sådan noget... Roomtour, at man ligesom viser, hvad der er i. Og jeg må lige undskylde, for der var så meget støv, men altså... Ja. Men det der hernede, det er sådan... Ej, jeg troede, der var mere. Okay, der er sådan nogle mennesker sådan noget. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er der i. Her i, der er meget. Okay, der er sådan mit kort. Så der er sådan Calvin Klein mærke. Sådan en her til hårbånd noget. Og i den lille, der er vist ikke noget, så... Ja, de er bare fra IKEA, dem her. De er meget fine. Dem kan jeg godt lide. Så... Ja... Yeah. Okay, jeg håber rigtig meget, at man kan se mig lige nu, men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med i den her video, og I kunne lide den og sådan noget, og ja, så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Hej hej!